Psykiatrisk institution Pro Persona har netop afsluttet et pilotprojekt med Routine Factory på lukkede afdelinger, og vi har fået meget positive resultater ud af det. Derfor planlægger vi nu at implementere infoskærme og appen på mange flere afdelinger rundt omkring. Pro Persona er en institution, der tager sig af mennesker med psykiatriske lidelser, som ofte har haft ret normale liv, før de kom hertil. Mange har på en eller anden måde fået alvorlige hjerneskader. Her fokuserer vi virkelig på at genintegrere folk i samfundet. Folk kommer hertil på deres sværeste tidspunkt i livet, og vores arbejde går ud på trin for trin at hjælpe dem med at finde en passende og meningsfuld fremtid, hvor de kan føle sig mere trygge og selvstændige. Routine Factory fokuserer meget på klientens selvstændighed. Det handler om, at de ved, hvad de skal gøre i deres daglige rutiner, hvilket giver ro. Det gør deres liv mere overskueligt og styrker deres evne til at håndtere dagligdagens krav selv. Jeg var ikke bevidst om, hvad jeg gjorde det dengang, og jeg har ødelagt mere, end jeg troede. Men jeg fortryder det virkelig. Det er fortid nu, og det vigtigste er, hvad jeg gør fremover. Hvis jeg kan være rolig og fokusere, hjælper det meget. Jeg har opgaver på gangene, som hjælper mig med at bevare roen og fokus. Og det giver mig en rigtig god ro i sindet. Jeg er altid fokuseret på Routine Factory og prøver at holde styr på, hvad jeg skal gøre. Den fortæller mig, at jeg har pligter, og at jeg altid skal holde øje med, hvem der er til stede rundt omkring. Hvis jeg på noget tidspunkt har problemer eller bekymringer, så ved jeg, at jeg altid kan gå til lederen og få hjælp eller støtte. Så det føles trygt og rart for mig, og det er virkelig noget, jeg værdsætter højt. Fordi klienterne får bedre indsigt i deres behandling, kan de nemmere forudse forløbet og forventningerne. Det skaber en stærk mulighed for åben dialog, hvor vi sammen kan tale om, hvad der sker og hvad der skal til, hvilket gør kommunikationen mere effektiv og tryg. På et tidspunkt så lavede jeg en undersøgelse blandt personalet og klienterne for at se, hvordan de oplevede vores tilgang, og faktisk gav 9 ud af 10 klienter et positivt svar i gennemsnit. Resultaterne var virkelig opmuntrende, så jeg tog dem op med min leder, som så viderebragte dem til ledelsen. De sagde, at det her kan vi virkelig godt lide, og vi ser en stor værdi i det. Vi tror, at det her kan gøre en stor forskel, så vi synes, I skal udvide det til flere afdelinger. Især inden for psykiatrien, især med min målgruppe af folk med erhvervet hjerneskade, ser jeg denne plan som en stor gevinst, fordi den virkelig øger klienternes selvstændighed og autonomi betydeligt, hvilket er enormt vigtigt i deres rehabilitering og livskvalitet.